Når mørket sænker sig over bøgeskoven, så starter festen for alvor med snacks, hygge og musik under træerne. Her kan du søge tilflugt og få et skud kærlighed hver eneste aften. Det er blevet fredag, og det her er de tidlige smukke nyheder. Her kommer vi til at diske op med en masse dejlig dokumentation og bager materiale fra dagen i går, som blandt andet bød på en koncert, som især de voksne havde glædet sig til. Jeg glæder mig bare til at smide trøjen og så bare feste over, svinge den op over hovedet og så bare råbe op til de der fire gutter i det der sjove tøj. Boys, nej. Jeg vil lige sige positiv overraskelse. De er sindssygt fede. Her i Bøgeskoven er vi kendte for at have en exceptionel evne til at dele kærlighed med hinanden. Og måske er det også derfor, at det er så nemt at få folk til at vise, hvordan man laver et rigtig godt kys, også selvom der er kamera på. Vi er ude for at undersøge, hvordan man giver festivalens bedste kys. Opskriften på det, hvad er den? Det er bare kys igen. Måske masser af mundbind. Hvad siger du til det? Jeg bor jo ved naboer. Det kysser ikke hinanden. Det går simpelthen ikke, Lars. Tak. Det kan man ikke, det kan vi lige se en hurtig prøve. Hvad er det? Man skulle tro, at jobbet som buschauffør, hvor man kører stangstive, højtråbende campister ude for kærligheden og herind på festivalpladsen, var et uoverskueligt job. Men ikke for vores buschauffør her på Smukfest. Han ved, hvad der skal til for at gøre turen god for alle. Hej, hej. Velkommen. Hej. Jeg synes, det er sjovt. Det er hyggeligt. Og vi møder masser sjove mennesker. Det giver en rigtig god feedback fra alle mennesker. Hvad sker der for dit tøj der? Hvad tænker du på? Ja, du har julemandstøj på. Ja, selvfølgelig. Men altså, julen er jo en tradition. Det er smuk fest også. Ikke? Begge dele er en fest. Vi har chauffører, og alle er skideskøn. Sådan en tur ind, hvor man er fuld musik på bussen, og hele sværmen står og synger. Det er noget af det allerbedste, der kan følge med. Ikke? Det er så lige før bussen den hopper og danser. Ikke? Så er det bare fest. Jeg synes, det er herligt. Det er herligt. Og det er det, der gør, at det er sjovt at have det. Det er varmt, det her, men det er dejligt. Det er det, der giver prikken over i jobbet. Vi er chauffør, og han er skideskøn. Fulde mennesker kan også være sjov.
De behøver ikke være træls altid. Så det er godt nok. Et af Smukfests hjertebørn er Shaka Loveless, og Smukfest har også en speciel plads i Shakas hjerte. Det fandt vores musikreporter Simon Sandfeldt ud af i går, da han snakkede med Shaka inden hans koncert. Shaka, vi sidder i Bøgebaren, backstage Smukfest, vejret med os, alt er godt. Der er nogle timer til, du skal spille. Du er gammel Aarhus-dreng, du har spillet med Gud og hver mand igennem årene. Hvordan er dit forhold til Skanderborg Festivalen? Jamen det er et langt, langt forhold. Altså faktisk så er det jo sådan, at jeg har boet i Alken, som ligger lige 5 minutter herfra, uden for Skanderborg, fra jeg var 7 år gammel. Så i virkeligheden, altså Skanderborg har været sådan den første festival, jeg var på, og der hvor jeg har lært mange ting, om man så må sige. Men jeg tror faktisk allerførste gang, jeg sådan kan huske, at jeg var her, det var sgu, hvor min far han spillede. Shaka Loveless inden en koncert. Nu får vi øl. Hvad byder man dig? Jamen faktisk, jeg er sådan rimelig afholdende og straight lige inden koncerten. Altså, jeg vil nok ikke sidde og drikke en øl, hvis der var et par timer til. Jeg tager lige et enkelt skud rom. Det er lige, hvad der skal til. Og så ellers så prøver jeg bare at varme lidt op. Og når man så møder en lykkelig Shaka Loveless efter en veloverstået koncert, hvad byder man ham så? Lidt mere af det der rom. Så er det meget godt. Ej, jeg kan også godt lide en øl. Det er rigtig godt, og det er også noget af det fede ved at være her på Skanderborg, ikke? At det er, jeg har været her rigtig, rigtig mange gange, så man kender det lidt, og der er alle mulige af de gamle drenge, som også hænger ude i Stjernebarn og sådan noget, så det plejer at være nogle rigtig, rigtig gode nætter herude. Men du skal spille her, og du har jo haft en del koncerter i bæltet her hen over sommeren. Hvordan er formen? Den er god, håber jeg. Man ved det jo aldrig, det er jo meget dagsform, men jeg synes virkelig, vi har haft nogle gode koncerter i år. Og også hele det her med, det er jo ikke så lang tid siden, at vi spillede Grøn, og det er også der, ligesom om, der kom vi virkelig ind i noget, fordi man har mange koncerter med det samme sæt flere dage i streg, og så er det klart, her er det et længere sæt, men det er egentlig fedt, fordi så har man muligheden for måske at gå lidt mere dynamisk til værk, så det kan jeg jo egentlig rigtig godt lide. Ja, du har lidt længere spilletid her end på Grøn. Der er lidt længere spilletid, og det er også meget rart, at man også kan spille nogle af de numre, som er lidt mere nede i intensitet, så det ikke kun banker af, men det er klart, at vi har tænkt os at give den gas, selvfølgelig. Og selvom der kommer mange mennesker og hører Shaka Loveless, så er der nok ikke helt så mange som på Grøn, så du kan nok behøver ikke presse dem hele tiden. De kan nok have nok tålmodighed til det. Jamen det håber jeg, men det er jo, altså, der er noget specielt ved at spille, du ved, Aarhus Omegn, Skanderborg Festival. Altså der er sådan ret meget kærlighed, synes jeg, når vi spiller, ellers så er det bare fordi, jeg selv bliver nostalgisk, når jeg spiller her. Så ja, det bliver smukt. Kan vi sige hjemmebane fordel at lege sportsjournalist? Det tror jeg godt, man kan, altså. Og jeg ved ikke, altså, det kan godt være, at folk er pisse trætte af mig her, men jeg mærker det ikke, fordi jeg selv ligesom bliver så nostalgisk og glad. Så jeg føler, der er en utrolig hjemmebane fordel, jo. Er det en voldtægt? Det er tæt på. Jeg elsker Skanderborg. Det bedste på Skanderborg, det er kærlighed. Altid kærlighed. Midt i bøgetræerne. Det bedste på Skanderborg er den... Det er jo egentlig det der sociale samvær, man møder en masse sjove mennesker. Som Teddy. Har du nogensinde mødt Teddy før? Jeg tror, han skal være her i landet. Bedste på Skanderborg! Hold nu op. Har du noget ild til, så hjælper det i hvert fald. Prøv lige at se der. Det er jo sådan noget, og så får man sådan nogle vendinger, så til næste år, så mødes vi jo her samme sted. Jeg elsker Smukfest og hår. Vi elsker Smukfest! Skanderborg Festival! Der er virkelig god feststemning derude. Det her, det var de tidlige nyheder. Vi vender tilbage kl. 18, og i mellemtiden tager vi lige et shot rom i Shakas ånd. Vi ses!